I denne film vil jeg prøve at vise dig, hvordan du kan skifte layout for din tegneserie, mens du arbejder. Jeg har for eksempel her en tegneserie, der er en storyboard skabelon, Og hvis jeg går ind og redigerer den, ja, så er der en funktion, som vi lige skal kende. Jeg kan nemlig godt og vælge redigere indstillinger. Og nederst her, der har du mulighed for at skifte layout. Når du skifter fra storyboard, så kan du skifte til tegneserie eller graphic novel. Og på den måde, der har du altså konverteret din tegneserie fra en type til en anden. Nu havde vi ikke nogen talebobler, men vi havde en tekst i titlen, og vi havde en tekst i bunden. Og de forsvinder altså, når vi går fra det ene layout til det andet. Hvis du fortryder det, ja, så kan du også gå ind og skifte layout tilbage. Og i tilfælde med storyboard, ja, så bliver dine indstillinger faktisk husket, hvis du går ind og vælger de samme, som du havde før. Her kan du se, at jeg er gået tilbage til storyboard og har valgt, at jeg vil have en titel og en tekst under. Det har jeg altså fået nu med den oprindelige tekst, jeg havde før. Så på den måde kan man altså godt starte ud i en skabelon og så efterfølgende finde ud af, at man gerne vil gå videre i en anden. Her er jeg for eksempel i tegneserieskabelonen, og hvis jeg nu ønsker at lave lidt om på billedrammernes størrelse, ja, så går jeg også ind her og redigerer, skifter layout, og går ind og vælger Graphic Novel, for så på den måde at kunne tage fat i scenerne og gøre dem i forskellige størrelser. Sådan der. Så det var lige en lille detalje i programmet, som altså gør det muligt at skifte fra et en til en anden.